flest. Og så findes der dem, der dyrkes hos Svenning Christensen. Nogle de siger, at det kan man, og andre siger, at det kan man spise. Det er de giftige og alt muligt. Siden 1980 har grøntsagsavleren fra Lønstrup eksperimenteret med farverne på alverdens grøntsager. Her har vi så forskellige farver af blomkål. Vi har sorte guldrødder, vi har blandede guldrødder, vi har gule, en gammeldags kålrabi. Og så har vi her en bolsjefarve rødbede, som vi kan se. Et projekt med et særligt mål for øje. Vi gør, fordi det er spændende at arbejde med noget, der er anderledes. Der er farver på, og kan vi bidrage til folkesundheden på den måde med, at folk spiser flere grøntsager, så synes jeg, det er fint i sig selv. Og bidrag til folkesundheden gør Svenning Christensen. Siden han åbnede sin biks ved Lønstrupvejen for over 30 år siden, er interessen for de kulørte grøntsager bare vokset og vokset. Det er jo en mulighed, som ikke er fundet alle, og som gør, at det er værd at bo i udkants Danmark, og vi nyder det helt vildt. En farve, vi har varet, ja, det er da et plus. Ja. Det giver en lyst til at købe mere. Det giver en lyst til at spise mere. Ja. De kommer fra Skagen, fra Birkelse, men også fra Tyskland. Vigtigst for Svenning Christensen er det dog, at han kan hjælpe til, at børn vil leve sundere. Der kom en far ind og ville gerne have, vi havde flere af de sorte guldrødder, og så siger han, om her fire bunter, fordi det var det eneste guldrødder, der hans børn ville spise. Så siger jeg, det skal de have, fordi hvis jeg kan bidrage med, at dine børn kommer til at spise guldrødder ved, at de er farvet, så det, synes jeg, det er en god indgangsvinkel til det. Skulle man betvivle, om det at være på grøntsager virkelig nytter, kommer svaret her. Odderen i Nordjylland har det så godt, at